folkens igen. I dag skal vi lave en solvandsstjerne. Bujer. Jeg ruller væk. Og Mads her, han starter. Kom lige, Mads. Nu hjælper jeg lige med at sætte den her på. Sådan der. Så jeg styrer den. Så siger jeg bare, ja, okay. Jeg kan ikke få luft. Sådan der, så kom Mads. Nå, men vi har 6 forskellige slags sodavand. Ja. Man kommer nok til at prøve sådan en lille smule af det. Ja, fordi vi har lidt smagt på alle sammen. Ja, Mads, hvad er det nu, den hedder? det kan jeg ikke huske. Jeg tager ikke slået det. Okay. Den skal lige bindes ordentligt. Yes. Kan du selv? Ja. Så prøv til det. Det er helt vildt. Det er helt vildt, det er den. Ja, så prøv til det. Så går man sådan her, og så går man lige sådan her, og så går man lige sådan her, og så går man lige. Sådan her. Du kan stadig se. Så lige. Sådan her. Der. Så, jeg er klar. Au. Nå, men vi har 6 forskellige solvand, som sagt. Hvorfor en skal vi starte med? Mads. Mads. Hvorfor en skal vi starte med? Det ved jeg jo ikke. Vi starter med den her. Hallo. Nej. Er det ikke den samme som vi startede med sidste gang? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Jeg smagte ikke noget. Se nok. Ja. Og bare sådan, I ved det, jeg kan ikke særlig godt lide sådan en op. Den sætter vi forrest. Og så tager vi lige den her. Nej, Mads! Ja. Jeg havde sat den. Epic fail. Ligesom Niels han plejer at sige. Ja, så var det igen. Mads! Det er min yndlingsdrik. Faxe Kondi. Hold for lidt mere. Nu. Jeg er halvt tømt de fleste, fordi vi lige har lavet den så kikset min telefon, fordi der ikke var mere plads. Ja. Det var bare lidt epic fail, som Niels er så plejer at sige. Hallo. Her. Skal jeg se, hvad det er? Pepsi. Ja, det. Det ved jeg ikke rigtigt. Ja, Det ved jeg ikke. ved du ikke? Jo, det er rigtigt. Jeg skal have noget. Så finder jeg lige noget. Ja, så Er du klar? ja. Den skal drukkes lidt mere af, for der er ikke så meget. Der er meget i. Ja. Jeg får gå ind, så går jeg så ind.
Mads. Nej. Okay. Du ved godt, kameraet kan ikke engang se dig. Mm. Nu er det vist også færdigt. Ja. Og hvad er det? Pepsi Max. Ja. Kan man se noget der? Det er min ikke yndlingsdrik. Jeg elsker. Det er som om din næse, den glor på mig. Nu tager vi den her. Ned. Her, kom nu. Ikke drik så meget af den, der er ikke særlig meget tilbage. Jeg skal brække mig bag på den her video. Den er nem. Hvad er det? Grøn. Ja. Det er ikke så, det er ikke rice. Ja. Den mangler også kanel, ikke? Jo. Og så holder man. Den er nem at gætte, den er. Det er nemlig den her. Pepsi Max Cherry. Ja. Så er det min tur. Kæft, det er ikke rød i hovedet. Hvad? Jo, jeg er rød i hovedet. Sådan der. Are you ready to Kan du se mig? Hvad? Kan man se mig? Ja. Vi er iskolde. Og fordi vi har været ude og køre spise en iskold is. Pepsi Max. Ja. Det kan jeg smage. Den smager lidt mere af cola, end den blå, den gør. Næste. Bare drik resten. Jeg skal lige øl. Jeg tykker lidt på den. Tykker. Det er Pepsi Max. Fordi hvis det var 7-Up, så kan jeg ikke særlig godt lide den. Hvad var det, du sagde? Pepsi Max. Det var Nej, fuck, fuck det. Fuck, jeg blander tingene rundt i dag. Der er sådan en kæmpe forskel på dem to. Ja. Hvad skal man tage? Den her. Prut. Ja. Nej. Ja. Bare drik resten. Har du glemt, hvad den hedder? Ja. Men jeg kan huske, hvad det er. Det er den der... det er i hvert fald light. Hvad for en farve? Den er grøn. Ja. Grøn light. Jeg mangler 3, gør jeg ikke? Jo. Okay. Simpelthen. Jeps. Next up is...
det er Pepsi. Ja. Vi er iskolde ligesom Armin. Så vil jeg nok godt være den sidste her. Er det ikke Pepsi Max Cherry? Jo. Nå, folkens. Det var alt for den her gang, men I må gå ind på hans kanal, som I kan huske, MBF. Og I må også gerne abonnere os. Og I må også godt smide en tommel op til os begge to. Eller ned. Men helst op. Men det var alt for den her gang. UC Danmark, der næste netværk. Vi ses i næste video. Dem op. Boom.